Mange spørger, hvorfor skal vi støtte et mindretal, som lever godt i et flertal? Og i Folketinget, der er det helt naturligt og meget, meget nærværende for menneskene i Sydslesvig-udvalget. Vi synes, det er nødvendigt, det er frugtbart, og det giver os meget til Danmark. Det er meget vigtigt for os, at der er et tæt og godt samarbejde mellem det tyske mindretal og det danske mindretal. Sådan var det ikke, da jeg var ung. Der talte man ikke med hinanden. Nu er det, at man hjælpes af og arbejder sammen. Det er særligt vigtigt for virksomhederne på begge sider af grænsen, fordi at de er meget interesserede i de unge, der kan både tale tysk og dansk perfekt, og dermed er meget vigtige medarbejdere. For det danske mindretal er det vigtigt at leve som danske, og det vil sige bruge sproget, kulturen, også ofte uddannelsen, hvor mange unge tager til Danmark og får uddannelsen og kommer tilbage. Og det vil sige, det er ikke bare et sprog at tale, det er en måde at leve på.